det der sker nu, det er, at vi lige om lidt kører fra Belgien og ind i Holland. Og der er under 2 kilometer til. Så det er meget spændende. Nu krydser vi sgu en landegrænse lige om lidt. Er I klar derude? Hype i chatten! Meget langt 2 kilometer. Med noget 20 timer. Der er meget skidt. Bag lastbil. Stod der Holland. Okay. Nu er vi simpelthen i Holland. Jeg ved ikke, om man kunne se det. For der var en lastbil i vejen. Men vi er i Holland. Den er faktisk meget som den, jeg selv laver. Men det var handigt. Der er meget lidt brød til. Hvad? Der er bare lidt brød. Den er voldsom med bare en kødklump. Ja. Ja. Så nåede vi til Danmark. Ja. I nærheden af Kolding. Så er mig og far skulle komme hjem igen. Ikke også, far? Jo. Ja, Ja. det var den tur fra til Holland og Belgien. Så vil vi sgu takke af herfra, ikke også? Jo, det vil vi. Hej, hej. Hej, hej. Nå, jamen, så er det blevet tid til at tjekke ind med vloggen en gang til. Nu har vi været hjemme fra vores tur i Belgien et par dage. Og nu er det simpelthen tid til, at vi skal ud, fordi jeg skal til basket. Det er vigtigt at komme ud og få rørt sig lidt. Så det er det, vi skal nu. Og venter bare lige på, at far han bliver klar, og så vil han nok sidde i Randers, hvor jeg træner, og så vil han nok sidde og redigere noget video, kunne jeg forestille mig.